Biologi og psykologi. Stress. Hvad er det? Hvad er stress set med psykologiske øjne? Stress er en proces, hvor ændringer, trusler og krav fra omgivelser udfordrer eller overstiger vores evne til at tilpasse os, hvilket resulterer i psykologiske og biologiske ændringer. Der er to former for stress. Der er akut stress og kronisk stress. For at kunne overleve som mennesker, så har vi brug for noget stress i kroppen. For eksempel den akutte stress. Når der opstår en udfordring, vi møder, gør stress, at vi kan tilpasse os til den stressende situation, vi er i. For eksempel, hvis man kommer til at gå ud foran en bil, så man kan reagere hurtigt. Det er stresset, der gør det. Kronisk stress er udfordringer, trusler eller krav, som overstiger vores evne til tilpasning, og som vi ikke har været i stand til at fjerne. Kronisk stress medfører kronisk belastning af organismen, og det er destruktivt. Kronisk stress opstår, når vi oplever ikke at have mulighed for at påvirke situationen. Det kan medføre angst, vrede, depression og hjælpeløshed. Vi tog en test for at se, om nogle af førstegeerne går rundt og har symptomer på stress. De data, vi fik i går, noget vi kalder for kvantitativ data, altså det, man kan sætte enheder på eller og tal på. I nogle af de svar, jeg har fået tilbage, for eksempel i træthed og følelse af udmattelse, selvom man sover 8 timer om natten, og man stadigvæk er træt, var der op til 52%, der jævnligt oplever det. Kvantitativ data som det her er godt til, hvis man gerne vil teste mange personer forholdsvis hurtigt, og hvis man gerne vil have nogle enheder, som for eksempel statistik og tal på. Går vi ned til kvalitative interviews eller kvalitative data, at det betyder, at det er noget, man ikke kan sætte tal på, noget man ikke kan måle og gå mere i dybden, og det er noget, man ofte gør med ikke lige så mange personer, som man ville gøre, hvis man havde taget kvantitative data. Nogle kvalitative spørgsmål kan fx være, hvad gør dig stresset, hvorfor er du stresset, hvordan håndterer du din stress, hvor ofte føler du dig stresset. Altså mange HV-spørgsmål. Kvalitative data er en fordel til at bruge, hvis det er, at man gerne vil have mere præcis svar på den undersøgelse, man er i gang med at foretage sig. Case-analyse. Vi har læst en case-analyse eller en artikel. En case er en realistisk problemstilling. I den her artikel handler det om, hvordan vi unge føler os presset fra alle mulige steder i samfundet, men også hvordan vi føler os overvåget og faktisk også opsøger den her overvågelse eller blive overvåget. Det gør vi, fordi vi har brug for bekræftelse, vi har følt, at vi skal have tilpasning i de sociale miljøer, behov for anerkendelse og individualisering. Især individualisering er en af hovedpunkterne for vores generation. Vi går rigtig meget op i at være vores eget individ, hvilket kan tilføre til masser af stress, fordi vi skal tage nogle store beslutninger, og vi tænker så meget over, hvem vi er, hvordan folk gerne vil se os. Og pludselig bliver punket med alle de andre ting, vi også skal tage stilling til. Vi tror på, at unge i dag er mere stressede, end hvad vores bedsteforældre var, da de var teenager, fordi der var individualisering ikke prioriteret lige så højt. Der var det ofte, man fulgte i sine forældres fodspor. Unge i dag står imellem dilemma om, vi vil gerne være vores eget individ, men samtidig vil vi også gerne kunne passe ind. Og det er den balance, der kan være svær for mange unge i dag at kunne håndtere.